Godmorgen, folkens. Hvad så? Anne, vi faktisk her, og velkommen tilbage til en anden video. Velkommen tilbage til en anden vlog-video. Jeg vil da kalde det en vlog, er det ikke det? Det er da lang tid siden, jeg satte mig ned her og snakkede med jer derude. Foran kameraet, uden at jeg sidder og laver et eller andet dumt inde i et spil, eller sidder og snakker og laver noget gameplay og sådan noget. Og det er faktisk hyggeligt. Det er anderledes. Det er fedt. Men jeg skal lige pusse mine briller her, så jeg kan se, hvad det er, jeg laver. Hold om. Klokken den er lige nu 5:19 om morgenen. Hold op. Det må jeg nok sige. Jeg sidder deroppe hele natten og lavede alverdens. Nu skal jeg flytte min telefon her. Sådan der. Men den forstyrrer min højtaler. Det er beskidt hernede. Jeg har ikke rigtig fået ryddet op, så det har noget skrald og noget liggende og noget halvspist fredagsnoller. Det er da meget fedt. Velkommen til min lille vlog. Det her, det er snart en opdateringsvideo, det ved jeg nu ikke. Det er også ligesom meget for at lave noget, for at lave noget content, og for at satisfy jer derude, der sidder og ser mine videoer. Jeg er nået ret langt på den tid, jeg har med den her tid, jeg har lavet mine server, med den her tid, jeg har lavet serveranmeldelser osv. Og det kommer nok ikke som noget chok for jer derude at høre, at jeg kan lave Minecraft for evigt. Jeg er i hvert fald ikke en Minecraft-YouTuber, jeg vil ikke se mig selv som en Minecraft-YouTuber. Selvom jeg laver meget Minecraft, så mit content er meget fixeret på det der med at have server og sådan noget. Og jeg har længe overvejet, om det der med at lave server og sådan noget, er noget, I vil se mere af bag kameraet. Altså, hvordan laver I jeres egen server? De her scripting tutorials er begyndt at gå død i. Jeg er virkelig begyndt at gå død i dem. Der er ikke ret meget andet, jeg kan lave, der er værd at vise. Udover at opdatere nogle af de videoer, jeg har lavet for lang tid siden med noget, men med en nyere version 2, kan man sige. Det er noget, jeg har tænkt mig at gøre. Men nu tænker jeg også på sådan noget som plugins, og sætte en server op, og at I... Altså, nu om dagen er det jo så nemt at få en server, at I kan gå ind på Bounty Servers og klikke på to knapper, og så har I en server for 50 kroner. Altså, det er simpelthen så nemt at få en server nu om dagen. Og det der med, at alle og enhver ikke kan skyde igennem, er jo fordi, at alle og enhver ikke har de kundskaber, der skal til for at lave en server, der er unik, og har det potentiale, som folk de skal ind og spille på. Så hvis I har nogle problemer med at slå en server igennem, kunne det måske være meget rart at vide noget baggrund inden for sådan noget som f.eks. marketing og kontrol af en server og det tekniske osv. Og derfor har jeg overvejet at lave en videoserie, hvor at jeg gennemgår alle de her meget, meget underlige kontroversielle emner, som f.eks. hvad går bag om at have en server ud over det tekniske? Hvad skal du kunne af dig selv for at have en server? Og hvordan får du succes med en server? Selv mere succes, end jeg har den dag i dag, fordi at det er ikke alle de her ting, jeg mister 100%. Der er faktisk nogle af de her ting, jeg er utrolig dårlige til, som jeg ved en masse ting om, men som jeg generelt ikke er særlig god til, kender jeg sikkert godt selv derude. Og udover den videoserie, vil jeg jo gerne lave noget mere Minecraft-content, så vil jeg jo gerne lave noget mere Let's Plays, og noget mere action ud derude og lave noget. Og det er lidt derfor, jeg sidder mig ned og laver den her video, fordi at klokken er 5. Og hvorfor er der ikke noget bedre tid at sidde og lave en video end klokken 5 om morgenen, når man alligevel ikke skal andet? Jeg har også en af tid, og det der med, at jeg ikke laver videoer ret meget og laver daily uploads og sådan noget, det er jo ikke en undskyldning. Det er noget, jeg rigtig gerne vil. Det er bare noget, jeg ikke rigtig kan. Fordi at jeg har en server, og jeg har YouTube, og jeg har live streaming, og hvis jeg skal lave alle tre ting på en gang, så holder det ikke sammen. Jeg streamer her til, at jeg lige har fået nyt overlæg ret fedt. Og hvis I har lyst til at tjekke min stream ud, så kan I se linket i descriptionen. Jeg er lige nået de 500 followers. Det er rigtig fedt. Gå ind og follow folkens, det vil være much appreciated. Men der sidder jeg faktisk og laver en masse live commentary, mens jeg sidder og laver behind the scenes på server run. Og når jeg siger server run, så mener jeg min server. Men det skal jo komme nogen som nogen hemmelighed, at min prison server ikke er endestationen, for der vil jeg jo nå med min server som en deltagende. Der hvor jeg gerne vil nå, det er, at jeg har en server, som er en række server. Altså, jeg har et netværk af servere. Det er ligesom derfor, jeg kalder Cloud Networks for Cloud Networks. Det er jo ikke fordi, jeg kalder det Cloud-serveren. Det er der så nogen, der gjorde, fordi det havde én server, men... selv en gang, at jeg overvejede at lave det til en hop, så det smadrede min servers omdømme. I min seneste video, der...
der offentliggjorde jeg, at jeg gerne vil lave min server til en hop. Og der begynder alle alarmklokkerne at ringe for nogle af jer, fordi I ved, hver gang jeg prøver at lave min server til en hop, så ødelægger det røvboller min server, så folk er nødt til at vente på, at jeg laver ny og sådan noget. Og jeg vil gerne have det her til at stoppe. Jeg skal lige gør det fuldstændig klart, at jeg ikke laver en ny server hver femte måned, fordi at jeg vil, eller fordi jeg vil opdatere serveren. Cloud Networks, der var nødt til at opdatere verdenen på et tidspunkt, fordi at den var blevet så klottet med alt muligt shit, som en admins, de havde fået lavet derinde, at jeg var nødt til at lave noget nyt. Og det er der, jeg skiftede over til Temocraft, og den blev hacket. Nice. Og derfor, jeg havde ikke taget nogen backups af den, fordi jeg var dum, så derfor lavede jeg en ny der. Og det er sådan, vi har i dag, og den vil jeg gerne beholde, obviously. Og det gør, og en del af det, er, at jeg tager daglige backups, og det har jeg på min computer, daglige backups. Men jeg vil også gerne videre, jeg vil også gerne have noget mere, og det er derfor, at jeg offentliggjorde min KP-server. Altså, Temocraft KP bliver min KIT-PvP-server, som man kan komme ind på og spille på. Og en KIT-PvP-server er jo ikke ret meget værd uden spillere, og derfor bliver den heavily markedsført på min server, og jeg kommer til at lave mange videoer derfra. Og I skal gøre jer opmærksom på, at det kan godt være på et tidspunkt, jeg vil komme til at lave måske på en uge 10 videoer fra serveren, for at få det markedsført rigtigt, og for at få vist de ting, jeg gerne vil vise, og for at få lavet noget gameplay fra serveren og sådan nogle ting. Og det er jo ikke fordi, at jeg vil fodre jer med content fra den server, men det er jo bare fordi, den skal markedsføres, når den lige åbner, før jeg kan gå videre til noget nyt. Så er der jo lige den her The Elephant in the Room, som der er nogen, der vil kalde det, men anmeldelsesvideoerne. De vokser, og jeg har haft dem i et kort stykke tid, og skal jeg være helt ærlig, så har jeg været meget glad for at lave de her anmeldelsesvideoer. Jeg har fået meget positiv respons omkring mine anmeldelsesvideoer og andre server. Og jeg læste på et tidspunkt, der var en kommentar, hvor vedkommende skrev, at jeg ikke skulle anmelde server, der er bedre sat op end min, og det er jo lige det, jeg lige vil prøve at address her, fordi det har jeg faktisk hørt rigtig meget fra andre, også folk, jeg bare sidder og snakker med her nogle dage, så jeg tænkte, jeg skulle address den her. Det der, når man anmelder noget, så betyder det ikke, jeg har hørt om boganmeldere. Det er jo ikke sikkert, at de selv er forfattere. Der er mange serveranmeldere, som ikke kan finde ud af at sætte sin egen server op. Men det I kommer til for at se i mine anmeldelsesvideoer, det er ikke, hvor jeg sidder ikke og anmelder serveren på baggrund af det viden, jeg har om at sætte min egen server op. Det gør jeg meget, meget klart i mine videoer. Jeg anmelder serveren på baggrund af det, jeg synes er godt ved en server. Så I kommer for at høre min mening, ikke for at høre min ekspertise omkring server i forvejen. Og det er derfor, jeg synes, at det er rigtig fedt, at mine anmeldelsesvideoer klarer sig så godt, fordi jeg ved, at det er min mening, som der tæller, når I kommer ind og ser videoen. Ikke bare min erfaring, jeg har haft fra server før, men min legitimate mening omkring den her server. Den her server synes jeg er sådan og sådan og sådan, og jeg synes det er en dårlig idé, hvis man gør sådan og sådan og sådan. Men der er mange serveranmeldelser, jeg gør det meget klart, at jeg ikke kan finde ud af at bygge. Men jeg synes måske stadigvæk, der er noget, der er bygget meget bedre end min server, men det er grimt. Fordi det måske ikke passer ind til serveren. Og det har jeg lov at sige. Det er jo ikke fordi, at jeg siger, at jeg kan gøre det bedre, det nævner jeg ikke. Jeg siger bare, at det her, det synes jeg ikke er pænt lige til den her server. Og det er også derfor, at når folk lige kommer ind på min server og siger, det er bare en række firkanter, hvor grimt er det lige bygget? Så sådan en, ja. Men det er fordi, at det passer godt ind til den her type server. Og det kan godt være, at min server bare er en bunke firkanter, men hvis I kommer ind og spiller på den bare 10 minutter, så kan I se, at jeg har brugt 100 år på at skubbe til den server, det er helt sindssygt. Og den server er faktisk rigtig godt sat op, selvom det bare er en masse firkanter, der er sat sammen. Og spiller jeg længere tid på den, finder jeg ud af, hov, alle de underlige firkanter, de er faktisk farvekodet. Og jeg har ikke bare lavet firkanter, jeg har faktisk gjort noget for at se, om jeg kan lave dem lidt pæne at kigge på en gang. Men det er jo ikke det, jeg kommer ind for at spille på en server for at kigge på ting. Det er jo for at prøve serveren og se, hvordan den er. Og det er også derfor, jeg kan lide at lave anmeldelsesvideoen, fordi det kan være, at jeg giver en masse andre servere noget positiv respons. Og jeg vil gerne blive ved med at lave det. Men når det så er sagt, så er det ikke nemt at lave de her anmeldelsesvideoer. Det kræver både at skrive ting ned og stikord, og det kræver heavy redigering. Og meget mere, jeg plejer at gøre. Jeg redigerer i Sony Vegas Pro, in case you guys didn't know. Og det kan godt tage lang tid at rendere i Sony Vegas Pro. Duh. Så jeg undgår meget, meget heavy redigering, hvis jeg kan. Jeg bruger som regel den samme sang igennem hele videoen. Begynder at være kedelig at høre på, hvis det bliver sådan en video på en halv time eller mere eller sådan noget. Så er der nogle gange, jeg bruger noget andet musik for at bløde lidt op. Men jeg bruger som regel bare den samme sang, der kører igen.
hvis sangen er rolig nok, og hvis den kører i baggrunden og ikke forstyrrer. Og det er jo det er min måde at redigere på, fordi at det tager ikke så lang tid at redigere i, det tager ikke så lang tid at lave, og derfor så, så gør det, så renderer videoen hurtigere, det er det, jeg vil sige. jeg ved ikke, om det er rigtigt, om den renderer hurtigere. Jeg er ikke videoprofessionel og sådan noget. Jeg har bare lagt mærke til det sådan i sekunder og tid og timer og sådan noget. Det gør den. Og så er det det, jeg gør. Men mit nummer et goal her, det er at forbedre mit content. Lægge det ud til jer, og sørge for, at det, jeg lægger ud, det er noget, I vil se. Og der er rigtig mange på min kanal, der har subscribet mig af forskellige årsager. Nogle har subscribet mig for min anmeldelsesvideo Strictly. Andre har subscribet mig for min video af min egen server, eller hvad det er, jeg laver der. Og der er måske nogen, der har subscribet mig for mine gamle togvideoer, hvor jeg lavede meget om tog. Jeg er meget toginteresseret og ved meget om det, og jeg er glad for at lave videoer omkring det, og lave video for Train Simulator osv. Men mit Train Simulator har ikke virket, mens jeg har været oppe at optage det her på tiden, og jeg vil gerne lave nogle flere videoer fra det, men jeg kan ikke. Og det har fået mig til at vende til andre spil, som eksempel Transport Fever og sådan nogle ting, som er lidt ligesom Train Simulator, bortset fra at jeg selv skal bygge alle ruterne og sådan noget. Det er også meget sjovt. Og jeg ved, der er et par stykker af jer derude, der gerne vil se Transport Fever, selvom det ikke er et spil, som der er ret set på min kanal. Ja. Den får måske 100-200 views, og min anmeldelsesvideo får 600-700 views. Og, altså sådan tops, vil jeg sige, når den har ligget der en måneds tid. Og så kan man jo godt se, at det er, at jeg har nogle andre prioriteter, når det kommer til de her type videoer. Men jeg gør, hvad jeg kan for at lægge det ud, som jeg kan. Jeg har et meget, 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 meget tidspræget schema. Og det er ikke de videoer, jeg lægger ud. Det er ikke det er de videoer, jeg lige kan lægge ud. Det er de videoer, jeg lige har tid til at optage. Det er ikke altid, jeg har tid til at optage super meget, nu når jeg sidder og laver alt andet, selvom jeg ikke gerne vil. Jeg har en server, som sagt. Jeg har streaming, som sagt. Og jeg vil også gerne streame lidt en gang imellem for at holde ved lige. Og streaming tager typisk meget længere tid end at lave en video, fordi video, hvor det giver ud. Streaming, der skal jeg ikke sidde og forberede nogle ting, men der skal jeg sidde og lave en livestream, og det kan typisk tage et par timer. Bare alene at gøre det. Og så forberedelsestid og reklamationstid og you name it. Reklamationstid. Ja, jeg klager over mine streams. Super dårlig. Hæslig kvalitet. Ej, det er reklamation, det betyder at klage. Hvad kan jeg så sige? Advertisement. Ja, jeg sprog rigtig dårligt dansk. Så ja. Men det her, det er sådan en slags opdateringsvideo, også for at lægge et eller andet ud. Men også for at fortælle jer lidt om, hvad det er, jeg laver. Og hvorfor videoerne de ikke kommer ud så tit, som de måske skulle gøre. Og måske også for at forklare lidt, hvorfor jeg laver de her diverse content, jeg har. Dengang jeg lavede min kanal helt tilbage, var det jo fordi, jeg ville lave Minecraft. Men det er lidt blødt, så nu vil jeg også lave andre spil. Men der er ikke andre spil, jeg vil optage, som jeg føler, der vil give jer noget content, I gider at se på. Udover spil som f.eks. Transport Fever og sådan nogle spil, hvor jeg er kreativ og bygger. Det er min passion, og det er det, jeg laver. Men jeg vil egentlig gerne lave flere vlogs som den her, hvor jeg kommer op på tilfældige emner og sidder og snakker om. Og jeg ved, at det også er noget, I kunne forestille jer, at I gerne vil se. Så jeg skal bare finde ud af, om jeg har nogle emner, jeg kan sidde og snakke om i fremtiden, så kunne jeg lave en vlog-serie også. Men den der serie med behind the scenes omkring det der med server og sådan noget, det kunne være meget sjovt at lave. Og meget sjovt at lægge op, også fordi at nu skal jeg til at lave nogle flere server og sådan noget. Jeg har annonceret KB-serveren, men fremtiden bringer også, at det gerne mere end bare den. Jeg vil også gerne have en eller anden form for faction-server, jeg vil også gerne have en eller anden form for minigames-server af en art af nogle minigames, jeg selv opfinder. Og jeg ved, at min prison server er godt spillet på lige over tiden. Vi ligger mellem 10 og 20 spillere, nogle gange helt op på 30. Og plus endda før sommerferien var vi oppe på 33, 34, måske 35 spillere. Og det var meget fedt, jeg kan se, at populariteten i min egen server den vokser, hvilket jeg er glad for. Jeg er glad for, at der er nogen, der vil tage sig den tid til at spille på serveren. Nogle gange, når man spiller, altså ejer en server, så det, man nogle gange glemmer, det er, at de spillere, der spiller på en server, det er dem, som der er, det er dem, som der debatterer deres tid til at gøre det. Uden spillerne var man ingenting, og jeg ville ikke være noget servermæssigt, uden jeg havde mine spillere, vel? Og det er derfor, at jeg prøver at være der for alle, og jeg prøver at hjælpe så mange som muligt. Det er også svært, når man sidder og laver YouTuber streaming, og
Jeg er nødt til at have nogle folk derinde på serveren osv. Og det gør også, at nu har vi lige fået et ansøgningsskema, så hvis der er nogen, der har lyst til at ansøge til et eller andet rang på min server, så skal I være velkommen til det. Der er et link til det i beskriptionen, og på min hjemmeside, obviously. Hvor jeg også lægger mine små historier ud og sådan noget. Når ja, jeg er forfatter. Hvad er det egentlig, jeg ikke laver? Og det er faktisk lidt træls, fordi at når man sidder her, jeg har ikke sommerferie som sådan, fordi jeg sidder i noget praktik og sådan noget, så det gør, at jeg skal ikke snakke med med et nyt praktiksted uden at arbejde for uge 32, og jeg er foran siddet her i 5 uger tid, ikke? Og det gør jo bare, at jeg har så meget tid, at jeg laver alt muligt shit, så nogle gange så går jeg bare op og begynder at lave server, og så begynder jeg at lave YouTube, og så begynder jeg at lave streaming, og så begynder jeg at lave bøger og forfatte og sådan noget. Forfatte. Nice nyt ord, jeg har fundet på, Ulrik. Det er fedt. Og jeg laver alt det, fordi jeg keder mig, men også fordi, at jeg vil lave noget til jer derude, og få et eller andet form for audience, og prøve at se, hvad det er, jeg laver der. Nu skal jeg ikke blive til min livshistorie det her, men jeg synes bare, jeg skal vide det, at jeg laver alt muligt shit. Men alt, jeg laver, kommer op på min hjemmeside, så hvis jeg har lyst til at føre op på, hvad jeg laver med min historie og mine eksotiske ting og sådan noget, så er det min hjemmeside, det foregår på. Yes. Så vil jeg lige prøve at give et shout-out til en par personer, også i den her video nu, når jeg kan og har tid til det og ikke laver andet. Igen, faktisk, jeg har givet shout-out til dem begge to, altså tre faktisk, før. Nu er der tre personer. Altså lige. Men nu vil jeg lige sige det igen, bare lige for at minde folk på det, der kan se det tidligere. Jeg havde lavet en video på et tidspunkt, hvor at jeg viste en, der stjal min server. Og med stjal min server, der mener jeg min identitet. kaldte sig selv mit navn og gik i mit skin, og jeg lavede en server, der lignede fuldstændig min, og kaldte den der Cloud Networks og brugte mit logo og mit grafik og sådan nogle ting. Og brugte alle mine standarder, mine farver, mine navne og you name it. Og det var selvfølgelig meget, jeg var ikke utilfreds som sådan, men jeg var meget skræmt, kan man sige, fordi at det var ikke rart, at der sad nogen og gjorde det med mig. Så jeg lavede en video på det for at addresse det og sige, at jeg har ikke noget med den her server at gøre. Og det samlede en YouTuber ved navn MitchPlays op og lavede en opfølgningsvideo på. Og det gjorde, at jeg fik noget respons på den video og en masse likes. Og det gjorde så, at det gav et shoutout til ham. Og nu vil jeg lige sige det igen, at ham MitchPlays, han gjorde virkelig godt for mit fællesskab dengang. Og han hjalp mig rigtig meget med at overkomme den der hurdle der. Jeg ved ikke, om søren sted findes. Jeg tror faktisk stadig, den findes, og at den er på vej op og sådan nogle ting. Jeg har ikke forhørt mig på den i lang tid, jeg har kørt rundt om den. Historien der endte jo godt, kan man sige. Ikke? Og MitchPlays hjalp mig med et lille shoutout til min video. Og jeg fik en masse positiv respons, og det synes jeg, at jeg skal takke ham mange gange for. Så vil jeg også gerne takke en anden lille YouTuber på 1000 subscribers ved navn. Lille, men mindre i hvert fald YouTuber med 1000 subscribers ved navn Selfie, et selfie.dk. Vi har haft vores hurdles og vores beef op igennem tiden, men han endte med at blive admin på min server, efter han skulle hjælpe mig i lang tid med nogle ting derinde, og han havde en egen server ved navn Depressi og lavede en anmeldelsesvideo på et tidspunkt. Men så nu er han lige blevet head admin på min server. Han er stadig Guia, som er blevet medejer af min server. Og mere om det her lidt senere i den her video. Og jeg synes bare, at jeg skal give ham et shoutout, fordi han har været der og støttet min server op igennem tiden og hjulpet mig med alle mine meget svære opgaver, og det er jeg meget glad for, at han vil tage sig tid til os, selvom han havde en egen server, og jeg ved, at han er begyndt at droppe den lidt og smutte over til mig og hjælpe mig lidt der. Og jeg ved ikke, om det er permanent, men indtil videre, så er det i hvert fald meget velkommen. så er der selvfølgelig lige den sidste af det, er Guia. Guia er en YouTuber med 50 subscribers, hvilket virker lidt sindssygt, når man tænker over det, fordi at MitchPlays er 3000, og Selfie er 1000, og Guia, han er 50. Hold op. Men han er lige startet, så han har faktisk fået 50 på det, der svarer til et par uger, hvilket er sindssygt. Jeg lavede et shoutout til ham før, og jeg ved, jeg sendte nogle af jer over og give ham et godt shoutout, og det er rigtig fedt, at det bliver givet noget positiv respons, men han har lavet nogle videoer fra serveren, og han laver sådan nogle sjove sketchvideoer fra serveren, hvor han går i dybden med nogle forskellige ting, og sidder og snakker med folk, og han har en god lyd og en god kvalitet, og jeg har lige lært ham at bruge Sony Vegas, og at redigere hans video ordentligt, og jeg har vist ham nogle responsiver osv., og jeg har givet ham en god hånd til at komme i gang. Og hans content er begyndt at forbedre sig markant nu, og jeg tror, han vil lave det her for real, og jeg tror, han vil gå
inde på YouTube, ligesom jeg gør, og han har virkelig potentiale til at lave godt content. Så hvis ikke alle har gjort det, så giv mig et subscribe. Lad os se, om I kan få en subscriber til op på 100 inden ugen omme. Eller måske om et par uger, hvis jeg er heldig. Yes. Så Guja, han er også min bedste ven, og det vil jeg gerne lave offentligt. Det er han. Altså min bedste danske ven. Jeg har faktisk en god ven i England også, det hedder Max. Men Guja er min bedste danske ven, og han fortjener virkelig, han smider ejer på serveren, men han fortjener også at få nogle flere subs, og få noget mere poster og spons på hans videoer, for han laver godt content, det gør han. Og det kan jo være en meget kontroversiel video, når man tænker på, at jeg laver for det meste gaming-videoer. Jeg laver ikke vlog-videoer, og det er også en lang video, når man tager betragtning af en vlog. Men jeg synes bare, at jeg skal prøve at snakke med jer alle sammen derude, og starte en diskussion, i stedet for at lave min sædvanlige content lige for nu. Og så prøve at tænke rigtig godt og grundigt over, hvad det er, jeg laver som min næste træk, og hvad det er, jeg laver nu. Nogle gange så tænker jeg over, at jeg har faktisk altså 2.000 subscribers, og jeg er ikke sådan en lille YouTuber, der kan lave hvad som helst mere. Og mit content skal begynde at finde line ud og få en eller anden form for kvalitet. Nu eller aldrig, for ellers så får jeg ikke flere subs. Det er ikke fordi, jeg tror, at det er sådan, det ender, men det er fordi, det er sådan noget, jeg har følt og ved. At jeg skal, hvis jeg vil gå all in på YouTube, og hvis jeg skal være mere kendt, end jeg allerede er, så skal jeg have en eller anden flatline på det content, jeg laver, og en eller anden kvalitet, folk de ved, de kan forvente af mig. Og det har jeg ikke lige i øjeblikket, og det gør, at jeg har været i fuld gang med at prøve at se, om jeg kan få det oprettet. Og det resulterer også i de her andre lidt eksotiske idéer, jeg er kommet med, at jeg skal prøve at lave blandt andet en ny intro, jeg gerne vil have. Sådan en fin overlay intro med tilhørende outro på et tidspunkt. Og min lille maskot der, som jeg stadigvæk vil have. Så nu må vi se, hvad det bliver til. Lige der til sidst, her i videoen her, vil jeg prøve at nævne det der med medejer før. Jeg siger tit i mine videoer, at medejer er en, der hjælper med at betale for min server. Og det er det også. Mit community, det betaler jo sådan set sig selv med de penge, I giver det. Det er det i hvert fald gjort indtil videre. Og det gør jo, at min medejer behøver ikke rigtig at lægge noget ind. Behøver jeg ikke lægge noget ud. Så hold nakken her. Jeg sidder dårligt, tror jeg, med den her mikrofon. Jeg behøver ikke rigtig lægge noget ind pengemæssigt på serveren, og det gør, at jeg kan egentlig vælge hvem som helst, fordi en medejer er jo ikke kun en, der hjælper med at betale for serveren, men også en, der hjælper med at holde styr på den, og hjælper med at eje den, ikke? Og det synes jeg, Guja har gjort, selvom han er head admin rimelig godt op til nu, og det er derfor, han har fået lov for medejer. Jeg er stadig fuldbyrdig ejer af serveren, og jeg er stadig den person, der står for den, og står skrevet ned som fuldmagt over serveren, både hos Bounty og det hele. Og jeg er også den person, som der bestemmer, hvad der skal ske med den stadigvæk. Men det er bare meget rart, at jeg har nogen til at hjælpe mig. Og hvis jeg ikke er til stede, så kan han ligesom tage min plads. Gøre en masse ting, han ligesom jeg ikke ville have gjort før. I kan også gå til Guja trygt, hvis det er, at I har nogle spørgsmål omkring søren. Han ved en hel masse ting om den, og lige nu er han personaleansvarlig for den. Så det er også ham, der står for, hvem der bliver ansat, og hvem der bliver fyret, og hvem der får lov at blive forfremmet, og så videre. Sjove ting. Vi ved, det er ikke så sjovt, men det sker heldigvis rigtig, rigtig sjældent i mit community, at nogen bliver fyret, fordi folk i mit community er meget, meget rare mennesker. Så hvis I har lyst til at blive en del af det, ansøg, altså, det bliver rigtig fedt. Jeg har på stykker, der sidder og hjælper ned med at svare på ansøgninger osv., det gør jeg heller ikke selv mere. Og alle de her uddelegeringer af mine små opgaver har gjort, at jeg har forsøgt at få mere tid til at streame. Og det bliver på et eller andet tidspunkt til mere tid til YouTube også. Så jeg håber, at I vil sætte meget, meget pris på det. Jeg vil ikke forlade min server på noget tidspunkt. Og jeg vil altid være der for min server, men jeg vil også være der for jer. Altså YouTube, Twitch, alt det andet, jeg laver. Forfatteri også, og laver en gang imellem. Og at prøve at udøve mine fritidsaktiviteter, som det er det, jeg føler, jeg er født til at gøre. Hvilket er fint. Ja, jeg tror vist, at det var alt, hvad jeg ville sige i den her video. Hold op, jeg sidder og snakket i 25 minutter uafbrudt, og klokken den er 6. Hold op. Ja, jeg har siddet op hele natten, guys, og nu er det officielt. Lige som en slutpunkt her,
Hvis der er nogen, som er interesseret i at komme til NPF i år i oktober, og har købt billet, og er glad for at dukke op osv., så er jeg der nemlig. Jeg er sikkerhedsvagt til NPF, så jeg sidder som crew. Jeg er i service and security, så hvis der er nogen, der kunne tænke sig at sige hej, så er jeg der i hvert fald et eller andet sted. Du ved ikke lige, hvad jeg laver. Muligvis noget rundering og noget. Det gjorde jeg sidste år, der var jeg resources. Så der gjorde jeg alt muligt, men så fik jeg en sikkerhedsuniform på et tidspunkt. Det gik og var sikkerhedsvagt, fordi de var underbemandet en nat, og så, ja. Så mødte jeg også nogen, som jeg sådan kendte fra førhen og sådan noget. Det var meget sjovt, meget hyggeligt. Og jeg følte, at jeg gjorde mit opgave, som det var tiltænkt, at jeg skulle gøre den. Så det var godt nok. Man skal være opmærksom, sådan når man er crew. Det er sådan et stort event. Men hvis jeg har lyst til at sige hej, eller bare dukke op, eller skrive, at I kommer, eller sådan noget, så må I sige det. Det ville være rigtig fedt. For dem af jer, der ikke ved det, så er NPF Danmarks største LAN party med 5.000 deltagere. Det er årligt i Fredericia, og billetterne kan købes på npflan.dk. Jeg tror, det hedder npf.dk eller npflan, jeg kan huske det. Men jeg kan søge på NPF, så du er deroppe. Udmærket. Det var alt, hvad jeg havde for i dag. Men I skal have tak, fordi I smukker på den her video hele vejen igennem, guys. Hold op. Og så håber jeg, at jeg finder ud af, hvad jeg så skal lave i fremtidige planer. Både min server og min YouTube. Og husk nu, at hvis I ikke allerede har følget... Nice. Godt. Godt sprog af dansk. Følget mig. Kan man sige det? Ja. På Twitch. Så er det nu, I kan gøre det. Der er et link til min Twitch-kanal i deskriptionen af videoen. Vi ses, folkens. Jeg hedder Skye. Og tusind tak for at se på min video. Hej, folkens.